İste. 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 Over. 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 Ulykke. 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 Eventyr. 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 Bange. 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 Enig. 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 Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. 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 Låne. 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 I stand. I stand. Om. Om. Over. Over. Ulykke. Ulykke. Eventyr. Eventyr. Bange. Bange. Enig. Enig. Giv lov til. Giv lov til. Allerede. Allerede. Låne. Låne. Begge. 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 Også. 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 Blandt. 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 Engel. Engel. Engel.
Engel. Vred. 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 Nogen. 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 Argumentere. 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 Rundt om. Rundt om. Rundt om. Rundt om. Deltage. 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 Vågen. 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 Begge. Begge. Også. Også. Blandt. Blandt. Engel. Engel. Vred. Vred. Nogen. Nogen. Argumentere. Argumentere. Rundt om. Rundt om. Deltage. Deltage. Vågen. Vågen. Dårlig. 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 Båd. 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 Badeværelse. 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 Strand. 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 Fordi. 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 Blive. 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 Bag. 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 Tro på. Tro på.
tro på, tro på, tilhøre, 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 tilhøre. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Ved siden af. Dårlig. Dårlig. Båd. Båd. Badeværelse. Badeværelse. Strand. Strand. Fordi. Fordi. Blive. Blive. Bag. Bag. Tro på. Tro på. Tilhør. Tilhør. Ved siden af. Ved siden af. Bedre. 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 Mellem. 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 Bid. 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 Mod. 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 Blok. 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 Blod. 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 Blæse. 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 Sløv. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Publikum. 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 Bedre. Bedre. Mellem. Mellem. Bid.
bid mod mod blok blok blod blod blæse blæse sløv sløv en anden en anden publikum publikum kedelig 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 hvad som helst hvad som helst hvad som helst hvad som helst alligevel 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 undskyld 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 sætter pris på sætter pris på sætter pris på sætter pris på pause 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 lyset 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 tal med tal med tal med tal med insekt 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 berolig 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 kedelig kedelig hvad som helst hvad som helst alligevel alligevel undskyld undskyld sætter pris på sætter pris på pause pause lyset lyset tal med tal med insekt insekt berolig berolig
Kapital. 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 Kaptajn. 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 Omsorg. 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 Tegneserie. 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 Kontanter. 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 Slot. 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 Årsag. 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 Fejre. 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 Århundrede. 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 Bestemte. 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 Kapital. Kapital. Kaptajn. Kaptajn. Omsorg. Omsorg. Tegneserie. Tegneserie. Kontanter. Kontanter. Slot. Slot. Årsag. Årsag. Fejre. Fejre. Århundrede. Århundrede. Bestemte. Bestemte. Billig. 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 Vælge. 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 Cirkel. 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 Klasse. Klasse. Klasse.
klasse, dygtig, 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 klatre, klatre. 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 Kyst. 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 Indsamle. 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 Kollegium. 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 Komfortabel. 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 Billig. Billig. Vælge. Vælge. Cirkel. Cirkel. Klasse. Klasse. Dygtig. Dygtig. Klatre. Klatre. Kyst. Kyst. Indsamle. Indsamle. Kollegium. Kollegium. Komfortabel. Komfortabel. Selskab. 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 Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. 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 Bygge. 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 Lykønskning. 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 Indehold. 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 Skak. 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 Kinesisk. Kinesisk.
Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. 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 Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Bliv ved. Selskab. Selskab. Brokke sig. Brokke sig. Forvirre. Forvirre. Bygge. Bygge. Lykønskning. Lykønskning. Indehold. Indehold. Skak. Skak. Kinesisk. Kinesisk. Chokolade. Chokolade. Bliv ved. Bliv ved. Kopi. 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 Boble. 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 Forsigtig. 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 Juli. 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 Hule. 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 Klart. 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 Skab. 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 Korrekt. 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 Hoste. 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 Tælle. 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 Kopi. Kopi. Boble. Boble. Forsigtig.
Forsigtig. Juli. Juli. Pule. Pule. Klart. Klart. Skab. Skab. Korrekt. Korrekt. Hoste. Hoste. Tælle. Tælle. Pa. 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 Onten. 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 Udveksle. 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 Farligt. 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 Mørk. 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 Død. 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 Kære. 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 Lækker. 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 Ordbog. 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 Forskellige. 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 Pa. Pa. Onten. Onten. Udveksle. Udveksle. Farligt. Farligt. Mørk. Mørk. Død. Død. Kære. Kære. Lækker. Lækker. Ordbog. Ordbog. Forskellige. Forskellige.
Svært. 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 Flittig. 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 Dele. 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 Doppelt. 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 Tegne. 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 I løbet af. I løbet af. I løbet af. I løbet af. Tidlig. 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 Enten. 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 Andet. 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 Flow. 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 Svært. Svært. Flittig. Flittig. Dele. Dele. Doppelt. Doppelt. Tegne. Tegne. I løbet af. I løbet af. Tidlig. Tidlig. Enten. Enten. Andet. Andet. Flow. Flow. Ingeniør. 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 Nok. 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 Gå ind. Gå ind. Gå ind. Gå ind. En gang. En gang. En gang.
Inka. Flucht. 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 Også selvom. Også selvom. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. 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 Ophisse. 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 Forventer. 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 Kunne. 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 Ingeniør. Ingeniør. Nok. Nok. Gå ind. Gå ind. Indgang. Indgang. Flugt. Flugt. Også selvom. Også selvom. Nogensinde. Nogensinde. Ophisse. Ophisse. Forventer. Forventer. Kunne. Kunne. Kravle. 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 Fodgængerovergang. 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 Krone. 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 Daglige. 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 Dato. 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 8. 8. 8. 8. Forskel. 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 Dinosaurus. Dinosaurus.
Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. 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 Ønske. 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 Kravle. Kravle. Fodgængerovergang. Fodgængerovergang. Krone. Krone. Daglige. Daglige. Dato. Dato. 8. 8. Forskel. Forskel. Dinosaurus. Dinosaurus. Svimmel. Svimmel. Ønske. Ønske. Støv. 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 Vær. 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 Elfte. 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 Forklare. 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 Udtrykke. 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 Fiasko. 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 Berømt. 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 Fejl. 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 Favorisere. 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 Befrygt. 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 Støv. Støv. Vær. Vær. Elfte.
elfte forklare forklare udtrykke udtrykke fiasko fiasko berømt berømt fejl fejl favorisere favorisere befrygt befrygt feber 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 mark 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 fylde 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 finde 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 first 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 rette op rette op rette op rette op etage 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 følge efter følge efter følge efter følge efter udenlandsk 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 glemme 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 feber feber mark mark fylde fylde finde finde først først rette op rette op etage etage følge efter følge efter udenlandsk udenlandsk glemme glemme
Tilgive. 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 Fjerde. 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 Gevinst. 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 Generelt. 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 Få. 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 Gave. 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 Globus. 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 Lim. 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 Mål. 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 Godt. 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 Tilgive. Tilgive. Fjerde. Fjerde. Gevinst. Gevinst. Generelt. Generelt. Få. Få. Gave. Gave. Globus. Globus. Lim. Lim. Mål. Mål. Godt. Godt. Karakter. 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 Bestå. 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 Græs. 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 Købmand. Købmand. Købmand.
Købmand. Dyrke. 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 Vane. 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 Halt. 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 Håndtere. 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 Høst. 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 Favorit. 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 Karakter. Karakter. Bestå. Bestå. Græs. Græs. Købmand. Købmand. Dyrke. Dyrke. Vane. Vane. Halt. Halt. Håndtere. Håndtere. Høst. Høst. Favorit. Favorit. Fransk. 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 Venlig. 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 Frustrerer. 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 Yderligere. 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 Hammer. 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 Lommetørklæde. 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 Had. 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 Høre. Høre.
Høre. Høre. Himmel. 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 To fransk fransk venlig venlig frustrerer frustrerer yderligere yderligere hammer hammer lommetørklæde lommetørklæde had had høre høre himmel himmel tung tung skjule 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 vandring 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 historie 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 ferie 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 ærlig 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 ærlig. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Et hospital. Sulten. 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 Sulten skynde sig skynde sig skynde sig skynde sig gør ondt gør ondt gør ondt gør ondt. Hvis. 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 Skjule. Skjule. Vandring. Vandring historie
Historie. Ferie. Ferie. Ærlig. Ærlig. Et hospital. Et hospital. Sulten. Sulten. Skynde sig. Skynde sig. Gør ondt. Gør ondt. Hvis. Hvis. Vigtig. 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 Indfører. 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 Ø. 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 Marmelade. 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 Krukke. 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 Tilslutte. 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 Lige. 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 Holde. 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 Barn. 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 Køkken. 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 Vigtig. Vigtig. Indfører. Indfører. Ø. Ø. Marmelade. Marmelade. Krukke. Krukke. Tilslutte. Tilslutte. Lige. Lige. Holde. Holde. Barn. Barn. Køkken. Køkken.
Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Wer Gott. Sø. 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 Sprog. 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 Basketøj. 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 Dogen. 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 Lade. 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 Begrænse. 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 Linje. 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 Lyt. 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 Låse. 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 Vær godt. Vær godt. Søg. Søg. Sprog. Sprog. Basketøj. Basketøj. Dogen. Dogen. Lade. Lade. Begrænse. Begrænse. Linje. Linje. Lyt. Lyt. Låse. Låse. Hovedpine. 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 Helikopter. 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 Knus. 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 Ignorer. Ignorer. Ignorer.
Ignorere. In. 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 Interessant. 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 Japansk. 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 Læge. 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 Liv. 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 Ensom. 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 Hovedpine. Hovedpine. Helikopter. Helikopter. Knus. Knus. Ignorer. Ignorer. In. In. Interessant. Interessant. Japansk. Japansk. Læge. Læge. Liv. Liv. Ensom. Ensom. Masse. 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 Heldig. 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 Maskine. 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 Gal. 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 Måde. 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 Marts. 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 Marked. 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 Gifte. Gifte.
Gifte. Gifte. Kan. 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 Betyd. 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 Masse. Masse. Heldig. Heldig. Maskine. Maskine. Gal. Gal. Måde. Måde. Marts. Marts. Marked. Marked. Gifte. Gifte. Kan. Kan. Betyd. Betyd. Medicin. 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 Nævne. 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 Midten. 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 Magt. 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 Sind. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. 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 Penge. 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 Bevægelse. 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 Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Medicin. Medicin. Nævne. Nævne. Midten.
Midten. Magt. Magt. Sind. Sind. Gå glip af. Gå glip af. Øjeblik. Øjeblik. Penge. Penge. Bevægelse. Bevægelse. Bevæge sig. Bevæge sig. Film. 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 Skal. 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 Søm. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Nabo. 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 Nervøs. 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 Aldrig. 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 Avis. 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 Pæn. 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 Ing. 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 Film. Film. Skal. Skal. Søm. Søm. Brug for. Brug for. Nabo. Nabo. Nervøs. Nervøs. Aldrig. Aldrig. Avis. Avis. Pæn. Pæn. Ingen. Ingen.
højlyd, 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 varsel, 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 varsel. Olie, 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 olie. Enkelt gang, enkelt gang, enkelt gang, enkelt gang. Mål, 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 mål. Mirakel, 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 mirakel. Moderne, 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 moderne. Mest, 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 mest. Støjne, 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 støjne. Ikke noget, ikke noget, ikke noget, ikke noget. Højlyd, højlyd, varsel, varsel, olie, olie, enkelt gang, enkelt gang. Mål, mål, mirakel, mirakel, moderne, moderne, mest, mest. Støjne, støjne, ikke noget, ikke noget, blæksprutte, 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 blæksprutte. Tit, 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 kun, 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 kun. Bestille, bestille, bestille,
Bestille. Ein. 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 Parke. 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 Smerte. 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 Palæs. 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 Omforladelse. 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 Forældre. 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 Blæksprutte. Blæksprutte. Tit. Tit. Kun. Kun. Bestille. Bestille. Ein. Ein. Parke. Parke. Smerte. Smerte. Palæs. Palæs. Omforladelse. Omforladelse. Forældre. Forældre. Passer. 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 Fred. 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 Perfekt. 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 Pluk. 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 Billede. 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 Stykke. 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 Plade. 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 Digt. Digt.
Digt. Digt. Populär. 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 Kartoffel. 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 Passer. Passer. Fred. Fred. Perfekt. Perfekt. Pluk. Pluk. Billede. Billede. Stykke. Stykke. Plade. Plade. Digt. Digt. Populær. Populær. Kartoffel. Kartoffel. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Øve sig. Foretrække. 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 Præmie. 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 Offentlig. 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 Trække. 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 Elev. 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 Skubbe. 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 Kvarter. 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 Purdi. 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 Temmelig. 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 Øve sig. Øve sig. Foretrække. Foretrække. Præmie.
Præmie. Offentlig. Offentlig. Trække. Trække. Elev. Elev. Skubbe. Skubbe. Kvarter. Kvarter. Purdi. Purdi. Temmelig. Temmelig. Hæve. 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 Læs. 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 Ægte. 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 Optag. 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 Nægte. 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 Reparation. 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 Respekt. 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 Modsat. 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 Udenfor. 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 Forbi. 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 Hæve. Hæve. Læs. Læs. Ægte. Ægte. Optag. Optag. Nægte. Nægte. Reparation. Reparation. Respekt. Respekt. Modsat. Modsat. Udenfor. Udenfor. Forbi. Forbi.
Jordnød. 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 Skræl. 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 Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Vær venlig. Dam. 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 Postkontor. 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 Privat. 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 Hurtigt. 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 Genoprette. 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 Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. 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 Jordnød. Jordnød. Skræl. Skræl. Vær venlig. Vær venlig. Dam. Dam. Postkontor. Postkontor. Privat. Privat. Hurtigt. Hurtigt. Genoprette. Genoprette. Vend tilbage. Vend tilbage. Rik. Rik. Klippe. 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 Rulle. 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 Rose. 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 Uhøflig. Uhøflig. Uhøflig.
Uhøflig. Siv. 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 Sejle. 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 Saltet. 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 Gemme. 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 Tidsplan. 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 Videnskab. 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 Klippe. Klippe. Rulle. Rulle. Rose. Rose. Uhøflig. Uhøflig. Siv. Siv. Sejle. Sejle. Saltet. Saltet. Gemme. Gemme. Tidsplan. Tidsplan. Videnskab. Videnskab. Krasse. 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 Sekund. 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 Synes. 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 Dem. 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 Tjene. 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 Flere. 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 Form. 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 Del. Del.
Del. Del. Hylde. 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 Skinne. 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 Krasse. Krasse. Sekund. Sekund. Synes. Synes. Døm. Døm. Tjene. Tjene. Flere. Flere. Form. Form. Del. Del. Hylde. Hylde. Skinne. Skinne. Skyd. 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 Kort. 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 Råbe. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Genert. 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 Skilt. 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 Stille. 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 Siden. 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 HR. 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 Sæd. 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 Skyd. Skyd. Kort. Kort. Råbe.
Råbe. At vise. At vise. Genert. Genert. Skilt. Skilt. Stille. Stille. Siden. Siden. HR. HR. Sæd. Sæd. Sjette. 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 Størrelse. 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 Spring. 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 Søn. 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 Glat. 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 NYSE. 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 Så. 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 I jord. I jord. I jord. I jord. Sick. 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 Shade. Shade. Størrelse. Størrelse. Spring. Spring. Søn. Søn. Glat. Glat. NYSE. NYSE. Så. Så. I jord. I jord. Brug. Brug. Sæk. Sæk.
Sal. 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 Skræmt. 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 Syvende. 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 Noget. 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 Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. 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 Sur. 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 Plads. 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 Ulv. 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 Tale. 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 Sal. Sal. Skræmt. Skræmt. Syvende. Syvende. Noget. Noget. Et eller andet sted. Et eller andet sted. Snart. Snart. Sur. Sur. Plads. Plads. Ulv. Ulv. Tale. Tale. Brug. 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 Edderkop. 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 Spredet. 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 Ion. Ion. Ion.
Ion. Stå. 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 Trin. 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 Stadig. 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 Mærkelig. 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 Strække. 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 Dum. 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 Bruge. Bruge. Edderkop. Edderkop. Spredet. Spredet. Ion. Ion. Stå. Stå. Trin. Trin. Stadig. Stadig. Mærkelig. Mærkelig. Strække. Strække. Dum. Dum. Sådan. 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 Solrig. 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 Lever. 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 Sød. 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 Svinge. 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 Bor. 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 Tage. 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 Smag. Smag.
smag, smag, taxa, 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 taxa. Underviser, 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 underviser. Sådan, sådan. Solrig, solrig. Lever, lever. Sød, sød. Svinge, svinge. Bor, bor. Tage, tage. Smag, smag. Taxa, taxa. Underviser, underviser. Fortæl, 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 fortæl. Forfærdeligt, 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 forfærdeligt. In, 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 in. Teater, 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 teater. Tyv, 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 tyv. Tænke, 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 tænke. Dette, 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 dette. Selvom, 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 selvom. Igen, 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 igen. Mavepine, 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 mavepine. Fortæl, fortæl. Forfærdeligt, forfærdeligt. En,
En. Teater. Teater. Tyv. Tyv. Tænke. Tænke. Dette. Dette. Selvom. Selvom. Igen. Igen. Mavepine. Mavepine. Kaste. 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 Binde. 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 Lille bit. Lille bit. Lille bit. Lille bit. Træt. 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 Sammen. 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 Tunge. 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 Emne. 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 Fej. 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 Rive. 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 Deres. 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 Kaste. Kaste. Binde. Binde. Lille bit. Lille bit. Træt. Træt. Sammen. Sammen. Tunge. Tunge. Emne. Emne. Fej. Fej. Rive. Rive. Deres. Deres.
Disse. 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 Tur. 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 By. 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 Traditionel. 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 Rejse. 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 Skat. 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 Problemer. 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 Tillid. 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 To gange. To gange. To gange. To gange. Paraply. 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 Disse. Disse. Tur. Tur. By. By. Traditionel. Traditionel. Rejse. Rejse. Skat. Skat. Problemer. Problemer. Tillid. Tillid. To gange. To gange. Paraply. Paraply. Forstå. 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 Universitet. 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 Ked. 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 Nyttig. Nyttig. Nyttig.
Nyttig. Værdifuld. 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 Langt. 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 Tandpasta. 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 Udsigt. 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 Landsby. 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 Vente. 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 Forstå. Forstå. Universitet. Universitet. Ked. Ked. Nyttig. Nyttig. Værdifuld. Værdifuld. Langt. Langt. Tandpasta. Tandpasta. Udsigt. Udsigt. Landsby. Landsby. Vente. Vente. Væk. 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 Vil have. Vil have. Vil have. Vil have. Vis. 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 Have på. Have på. Have på. Have på. Hvad? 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 Hvor? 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 Hvilken? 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 Hvorfor? Hvorfor?
Hvorfor? Hvorfor? Vilje. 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 Uden. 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 Væk. Væk. Vil have. Vil have. Vis. Vis. Have på. Have på. Hvad? Hvad? Hvor? Hvor? Hvilken? Hvilken? Hvorfor? Hvorfor? Vilje. Vilje. Uden. Uden. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Undre mig. Arbejde. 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 Garn. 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 Endnu. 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 Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Zigzag linje. Tandpine. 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 Tunfisk. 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 Som regel. Som regel. Som regel. Som regel. Vinder. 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 Undre mig. Undre mig. Arbejde. Arbejde. Garn.
Garn. Endnu. Endnu. Zigzag linje. Zigzag linje. Tandpine. Tandpine. Tunfisk. Tunfisk. Som regel. Som regel. Venner. Venner.